God, jeg er fast as fuck, boy. Fast as fuck, boy. Oh shit, der er lukket her. Det er ikke fast as fuck. Åh, mit første kasse har en pistol. Garanti for win win. Og så kan jeg score, hvad så Malte? Hvad så Kronen? Ved du om noget om det der med Kina og USA? Nej, det gør jeg ikke. Åh, der er folk! Der er legit folk på mig. Han er cracked. Han er cracked lige i hovedet. Jeg har ingen idé, Luca. Du skal ikke være bange for noget, for der sker ikke en fucking skid. Der var en, der var virkelig skidt. Jeg sidder frisk og bare... Bare rest. Nej, ikke sidder frisk. Kom ind igen. Så er det. Hold. Tony. Der giver han ass. Jeg sidder frisk, ja. Jeg har fik downet en. Han går nok ud og revive mig. Ja, det er fint. Det er mig. Der er ikke nogen. Det er mig, Tony. Altså, jeg downet en. Jeg kan ikke kaste en granat ud. Jeg downet en, siger jeg. Jeg er gang med at kaste 2 granater om. På siden om, rundt om. Så er det her foran. Så er det ved stenen. Hvad er mig? Hvad er ude ved stenen her? Jeg er downet. Han er død, han er død. Oh. Wow. Au. Det er bag os. Jeg skal holde, jeg pinder ham. Oh. Okay, jeg skulle måske ikke kunne se ud uden lyd. Han er cracked. Okay, jeg er død. Flæk over den der emo, den er fucking fed, ikke Simon? Han er lige her foran mig. Lige ude, mand. Jeg troede det seriøst. Han er lige her foran mig nu, på den anden side. Ikke push, de holder ham. Jeg har ham. De andre holder ham. Han er død. Der kommer igen, der kommer flere. Bag os. Han er død. En bagfra. En til død. To bagfra. Jeg sidder først. Hvor? Her var mig. Han er down. En død. Lad en down. Og så kommer han kraftedme med flyvende tæt, mand. Skal han tæsk? Tony, hvor er du? Du der, pas på. De er fucking tæt på, Tony. Ja. Han har halv liv. Ja. Down. Jeg har ikke haft armor hele den fight der, by the way. Jeg har også 2 plays, de vil crack'e næsten nede efter. Han nede. Fæk ham. Begge 2 døde. Sygt. Boom, jeg spiller godt, mand. Og jeg har engang 4.000. Eller hvad? What? Hvorfor kan jeg ikke køre dig op? Oh! Jeg kommer ikke til. Jeg kommer ikke til. Jeg kan ikke køre dig op, Tony. Den er rød. Den er rød. Jeg ikke mere. Jeg har nu, det var fordi, jeg ikke var loading. Sådan. De har taget alle armer også, faktisk. Top gear er tosset. Ved at stikke hammerne er tosset. En er cracket. Han var det så, jeg hørte. Nej. Fik ham. Gå lige bag i. Han var fransk, mand. Han er downet her. Fik ham. Han døde ham, jeg dræbte. Jeg er så fucking god til det spil her, svær. Jeg ligger bare og kravler hende. Med arme, hold op. Der. De får alt bare. Hallo, der var ikke to, der var det. Holy fuck. Det er et nyt team, Tony, for fanden. Altså. Jeg har købt det med det samme, Tony. Hvor du holde op med det der? You're up, soldier. Venstre. Du dør nu. Ja, jeg vidste. Og gå ned om mig.